Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. Skær. Jeg håber, I kan holde varmen. Rigtig hjertelig velkommen her på Nytorv. Så er det dagen før dagen, lille juleaften. Og vi skal for alvor have sat gang i julestemningen og have sunget julen ind sammen. Og jeg hedder Malene, og jeg er simpelthen så heldig at få selskab i dag af hele Viborgs juleambassadør. Tidligere borgmester, nuværende formand for Konservativ. Og en herre, der på det seneste jo har bevist, at han har fødderne så solidt plantet i den jyske muld, og er stærkere end de fleste, når man møder modvinden. Det er selvfølgelig Viborgs allerstørste julefan, det er Søren Pape Poulsen, og ham hilser vi på lige om lidt. Men allerførst til at åbne ballet her i aften, der har vi nogle fuldstændig fantastiske, dejlige kvindemennesker og en enlig hane. Det er den musikalske underholdning, den der skal hjælpe os med at synge alt det her fællessang, nemlig det lokale rytmiske koncertkor, Voxbox. Og det er Paulina Salehi, der leder det hele, og det er Anders Hjort Nielsen, Viborgs nærmest faste pianist, kan vi sige, der spiller til. Så skal der ske noget meget spændende faktisk også lige nu, for I skal være vidne til intet mindre end en verdenspremiere, og jeg mener en verdenspremiere. Fordi det er sådan, at Paulina og Anders, sammen med Anders' kone Gitte Hjort Nielsen, simpelthen har skrevet en sang til jul i Viborg. Selvfølgelig skal Danmarks bedste juleby have sin egen sang. Så den starter vi simpelthen med, og I skulle meget gerne have fået fordelt sådan nogle små folder og små sanghæfter ud. Jeg tager mig lige kigge lidt ved hinanden, hvis ikke alle har fået. Og den skal vi høre, og de tager omkvædet et par gange, så vi lige kan lære den lidt, for jeg har heller ikke hørt den før. Så det er altså virkelig en premiere. Og efter det, så synger de Let Love Be Love, og den kender vi nok en lille smule bedre i hvert fald. Men det bliver rigtig spændende, så mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Voxbox og verdenspremieren på jul i Viborg! Jul i Viborg, her var hyggen er bedst.
den er bedst. Så skal vi have en ny moderne dansk juleklassiker, selvom synger på engelsk, nemlig Remy All Stars' Let Love Be Love. And one day your love came down to me, and it turned around what I Yes.
Let love be love. Giv lige en kæmpe stor hånd, mine damer og herrer. Og selvfølgelig også den her fantastiske premiere på vores helt egen julesang, Jul i Viborg. Fortjener den også lige en ekstra klaphånd, gør den ikke det? Ja, det var fedt. Tak for den. Nå, nu skal vi til at hilse på aftens, eller dagens gæst, der med garanti også kan få vores julestemning til at stige på grader eller to. Han er nemlig hele Viborgs Gertrud Sand, bare med god stil. Og det har han faktisk papir på. Fordi han er blevet nøje udvalgt af Visit Viborg og Visit Aarhus Regionen til at være vores officielle juleambassadør. Og når nu han ikke bliver statsminister, så tænker jeg, at juleambassadør, altså hallo, den titel må da være det næstbedste, det er da også lidt blæret. Fordi han elsker julen, julepynt og alle traditionerne. Mine damer og herrer, tag godt imod hele Viborgs Søren Pape Poulsen! Og Søren, han har jo valgt at tage ambassadørkåben på i dag. Det synes jeg også lige fortjener, ja. Ikke? Så han er ikke flot? Tak for det, Malene. Jeg er meget glad for, at du siger, at det er ambassadørkåben. For jeg har gået og tænkt på, bare jeg stod hernede og tænkte, folk de tænker, at manden er idiot. Måske tænker det i forvejen, men på grund af det her, men det er ambassadørkåben, og hvis man, altså hvornår skal man lige gå med den, hvis man ikke skulle rigtigt, gå en dag, på den, en dag som i dag. Ja, lige præcis. Ja. Og så er du også sikker på at blive tegnet til Svikmøllen igen næste år. Det kan være. Ja. Men Søren, rigtig hjertelig velkommen til. Tak. Det er dejligt, du vil igen i år. Og jeg tænker, at du, kære menneske, om nogen trænger til en stille og rolig juleferie ovenpå et mere eller almindeligt hektisk og hårdt efterår, må man sige. Det har været lidt vildt. Er julefreden ved at indfinde sig nu? Ja, det er den. Ja. Jeg troede, jeg gik sådan i går og jeg rundt på besøg hos nogle venner, og hvis børn jeg sådan giver julegaver stadigvæk, og vi talte om, nu er det jul, og der var styr på det, og så kom jeg sådan til at snakke om sådan ting og sager og mad, og så sad jeg sådan en, jeg lavede en liste i mit hoved. Jamen, det har du ikke købt, og det har du egentlig heller ikke købt, og det har du heller ikke købt, så jeg skulle lige have klaret nogle ting her i dag. Så men pulsen ellers var lidt op i dag? Ja, sådan lige før. Ja. Fordi det er jo ikke noget, jeg kommer i tanke om det i morgen. Vel? Hvor mange mænd her på pladsen kan genkende det her den 23. Hvor mange har haft pulsen op i dag? Det er vist meget menneskeligt, tror jeg. Ja. Men du er helt fri fra Folketinget nu, ikke? Også i den grad. Ja, altså som i helt fri. Som du tager ikke telefonen. Helt juleferien, eller? Ja. Planen er, at den telefon, den skal sådan pakkes lidt væk her i julen. Ja. Men altså, jeg kan jo ikke bare, jeg kigger lige lidt på den. Ja, ja, okay. Ja, ja. Men du fortjener at holde fri, så. Tak for det. Og vi skal ikke tale politik i dag, vi skal hygge med en masse fortællinger og anekdoter om din jul, Søren. Mm-hmm. Og det er jo altså ikke hver dag, man møder sådan en vaskeægte juleambassadør i den her vanvittigt flotte kåbe her. Hvor meget betyder den titel egentlig for dig? Jamen, jeg er stolt over, fordi jeg elsker julen, og jeg har gjort det, siden jeg var barn, og elsker den stadigvæk. Og det at at være juleambassadør her for Viborg, der er noget over de her gamle, smukke byer i Danmark. Jeg har været rundt til nogle forskellige arrangementer, og når man går i den gamle bydel i Haderslev, eller Ribe, eller dele af København, eller der er nogle steder, og ligesom vi har her i Viborg, der er ikke mange steder, der er så ekstra smukke, når det er jul. Og så får lov at være juleambassadør, det kan jo ikke blive bedre. Altså. Og hvad er det, Viborg kan med jul? Altså, hvad er det, vi kan her? Jamen, det er jo hygge. Det er jo som at nogle gange, hvis man kigger ned, nu bor jeg jo lige nede om hjørnet, og hvis der lige er faldet lidt sne, det er jo postkort skønt at bo her. Og det der hygge, der er over de gamle bygninger og de gamle gader, det kan bare noget særligt. Og jeg håber bare, at alt det her vil vokse, og flere og flere vil komme hertil. Og så må jeg bare sige med den julesang, som der lige er blevet skrevet, det var vildt imponeret over. Ja, det bliver man i godt humør. Altså, det, jeg er faktisk imponeret over, at på trods af, at jeg har undervist Anders lidt i 6. klasse, at han så er blevet så dygtig, som han er blevet. Altså, jeg havde ham ikke til musik, for guds skyld, men imponeret. Var det sådan til forældresamtalerne, at altså, Anders, I skal ikke regne med, at han bliver til noget? Nej, fordi jeg var kollega med hans mor derude. Det, okay. Okay, Anders er min yndlingselev. Ja, præcis. Eller, ja, han er også en dejlig dreng. Det var han også dengang. Giv lige Anders Hjort Nielsen en hånd i dag, hvor jeg er. Han er en stor del af Julie Viborg også. Ja. Så du sagde det lige for lidt siden selv, det der med, det har været så smukt her i december med sneen, der dækker vores smukke gamle by. Hvor meget betyder vejret egentlig for dig, at du kom i julestemning? Altså, hvid jul, er det et must eller noget? Ja, men jul, der har vi jo aldrig nærmest. Nej, fordi
Selvom jeg synes, da jeg var barn og gik i skole, der var der mere hvid jul, end der er nu. Men det er der bare ikke. Det er en kæmpe løgn. Men det er sådan, vi 2010, det var sidst, det hed hvid jul. Præcis. Nej, det gør ikke så meget. Jeg synes, det er hyggeligt, og jeg synes, det er flot, især hvis jeg ikke skal ud og køre. Men altså, det jo, hyggen er her jo. Altså, når mørket sænker sig, og lysene er her, og man går rundt, det er bare noget helt, helt særligt. Ja, ja. Vores smukke by. Mm. Og ved I hvad, mine damer og herrer? Hvad vi ikke kan få vejrmæssigt, det kan vi få musikalsk. For nu er Voxbox nemlig klar med en rigtig god gammel juleklassiker. Den er jo skrevet i 1945 af Sammy Cahn og Jules Stein i juli måned i Hollywood i Californien under en kæmpe hedebølge. De drømte lidt om koldere luftlag. Så tag rigtig godt ud, Voxbox, og let it snow, og I må gerne synge med. Der fik vi lige lidt ekstra julestemning. Tusind tak til Voxbox. Ej, hvor synger I vidunderligt, tøser. Nå. Søren, vi har jo før... Jeg ved ikke, om jeg lige skal komme herover. Der er frygtelig glat heroppe på scenen, skal lige siges. Glad for, at jeg kan de store stiletter på. Måske skal jeg stille mig herover, så vi står lidt sammen her. Ja. Så nu hygger vi. Det gør vi. Fordi vi vil ikke i kanen den her gang, vel? Så nej, kommer ekstrabladet bare eller noget. Ja, ja, ja. Det har vi haft nok af. Ja. Vi har haft et par snakke her før, nu, flere år i stræk jo her på Nytorv. Det er mega hyggeligt. Det er blevet lidt en tradition næsten. Og jeg skal lige høre, Søren, siden sidst julepyntsamlingen, er den blevet udvidet? Eller hvor mange kasser er vi oppe på nu? Ikke flere kasser. Men man er jo nødt til at udvide lidt. For at der så er lidt nyt hver år. For at der er lidt nyt, men bare meget lidt. Fordi, altså, det skal jo ikke ligne et eller andet... Gertrud Sand. Nej, det skal det ikke. Dog ikke. Men,
Det, jeg synes, det er vigtigt. Jeg kan godt lide, at der er pyntet til jul. Jeg har gæster i lørdags. Jeg har sådan en årlig herrejulefrokost. Hvis man, må man stadigvæk det i disse tider. Men det havde jeg i hvert fald. Og der var det til, at de kom ind og sagde, at det er sjovt nok, at du ikke kan pynte til jul endnu, siger de så, ikke? Og det er bare for at håne mig, fordi de synes, at det er totalt overgivet, det der foregår. Altså i hvert fald sige, det er godt, du har mange vindueskarme i din smukke lejlighed. Det er perfekt. De er fyldt jo. De, altså. Ja. Der skal jo være noget i dem. Ja, men og hver ting har også sin faste plads, ikke? Altså. Præcis. Fordi jeg er jo typen, der godt kan finde på at blande nisser og engle og krybespil og stjerner. Det er, en skandale. Ja, du får lidt tiks, jeg godt se på dig. Ja. Nisser for sig i vinduerne, og engle for sig, og krybespil for sig. Det, vi lige holder de der ting adskilt, det er vi nødt til. Og fast plads hver år. Fast plads hver år. Nu, det er klart, at efter jeg nu har jeg boet herinde i efterhånden nogle år, og der er nogle steder, ting, der skal stå de samme steder. Jeg har den der nisse, den der godt nok ikke pænt længere, men jeg fik den i Bilka dengang, jeg var 4 år gammel, ude i Tilst. Og den står der altså stadigvæk, og den skal stå på den samme plads. Og det er lige på skrivebordet, er det ikke det? Det er nemlig på skrivebordet, ja, det er rigtigt. Jeg har set det. Ja. Der står den og hygger. Mm. Jeg ved jo også, Søren, at den mest betydningsfulde kvinde i dit liv, din søde mor. Ja. Hun har jo lavet rigtig meget af den pynt, du har stået. Ja. Og det er jo ikke bare sådan ligesom, at så maler mor lige lidt på porcelænsmaling. Hun er virkelig dygtig. Altså hun er virkelig god til det. Ja. Det er vel det, der betyder, at det er vel dyrebarste for dig, i stedet for en fin Royal Copenhagen kugle eller noget. Ja. Det er det. Altså jeg har også nogle ting, jeg har købt, men det er rigtigt. Hun er meget kreativ, og hun laver meget, meget flotte ting. Smukke keramik juletræer med den rigtige glasur, og det giver et fantastisk landskab, og bestemte hjerter til træerne, og hun sidder og syr flag til træerne, og hun gør rigtig mange ting. Og det, hun er kvinden i mit liv. Jeg kan jo sige det uden at lyve, hun er den eneste kvinde i mit liv. Så det er hun, og det betyder noget for mig. Det der at have nogle ting, som man har haft i mange år, og passer godt på. Ting, der vækker minder også. Jeg får det jo aldrig igen, hvis det går i stykker, det kan jo ikke købes. Nej, uha. Gud forbyde, hvis en gæst kommer til at smadre noget en dag. Præcis. Så man ikke venner med dig mere, eller? Nej. Nu er du vokset op med så kreativ en mor, Søren. Har du så tillært dig nogle af evnerne også? Altså, er du sådan en, der elsker at klippe klister og rulle marcipan? Overhovedet ikke. Og jeg har ikke. Altså, jeg er jo sådan en, for det første, sådan nogle typer som mig, det er jo derfor, at håndværkere kan leve et rigtig godt liv, fordi der er ikke meget, jeg skal have gjort, uden jeg skal ringe til nogen. Det kan jeg simpelthen ikke. Og du og jeg, vi mødtes jo i en seance her for ikke så lang tid siden med noget marcipan. Ja, og det lyder kinky, det var det ikke. Nej. Og der var en flamingo indblandet, kan jeg godt afsløre. I sad og lavede marcipan og så videre, og så sagde de rigtigt, I var i godt humør, og alt var godt. Og jeg sagde, skal vi ikke lave den her marcipan-ting? Og sådan noget. Skal du ikke lave noget marcipan? Og så tænkte jeg, at nogle gange skal ærligheden bare komme til en 100%. Sagde, helt ærligt, Malene, det gider jeg bare ikke. Og så sad jeg, men jeg kiggede jo på det. Ja, du var lidt grinch der faktisk. Og jeg rådgav lidt om, hvordan I kunne lave den der hals på flamingoen og sådan noget. Så vi lavede simpelthen en flamingo i marcipan, vejledt af Søren Pape Poulsen. Det må man sige. Ja, det er klart. Og der var så stoltråd inde i den, for at ligesom halsen kunne krumme. Jo. Så den er ikke blevet spist. Nej. Nej, kreativt er jeg ikke. Så du lærer andre om at være kreativ. Fuldstændig. Ja.
Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.